Det er så ved tanken med McDonald's i Køge, og vi er på vej til Brønderslev. Og vi er i gang med nogle nye... nye hotdog. Underlig nogen. Underlig nogen. Hvad så, Christian? Hvad tid tror du, vi er der? I morgen. I morgen? Det kommer nok til at føle sig. Ja. Man kræfter den langt. Ja. Godmorgen. Klokken er... ja, lidt over 8. Så er vi endelig landet til Brønderslev. Og flyveklubben. Åh, det bliver mega spændende. Det er kongevejr. Vi er super lækker solskin, og ikke noget vind næsten. Det er så flyvepladsen. Og fint kampevogn i forhold til vores gamle lort, mand. Ja. Hey, hjem, kære hjem. Home sweet home. Du, du, du. Ja. Der er også flapper lidt. Hvad er fedt. Ja, det gør han. Det lærer vi aldrig, det her. Nej. Det er lige for gammelt, det.